funktionen f af x er differentiabel i x0, hvis f af x minus f af x0 over x minus x0 er gående mod f mærke af x0 for x gående mod x0. Hvis f af x er differentiabel i x0, så har differenskvotienten en grænseværdi for x gående mod x0. Den grænseværdi kalder vi for differentialkvotienten. Og betegner den med f mærke af x0. Vi kan hermed tegne en tangent på den. Hvis et punkt er differentiabel er det dermed kontinuert. Også kaldet sammenhængende i x0. Nu vil vi gerne bevise differensreglen. Vi starter med at opskrive differenskvotienten for differensfunktionen f minus g. Så ganger vi parenteserne ud, så vi får følgende. Så hæver vi den her parentes, så vi får følgende. Så vil vi gerne have g'erne og f'erne til at stå sammen. Så sætter vi en parentes foran g af x og her bagved, så g af x bliver positiv.
Så kan vi splitte funktionen op, så den hedder således. Så hvis der er to funktioner, der er minus med hinanden, kan man differentiere dem hver for sig. Vi skal nu bevise funktionen f af x er lig med kvadratroden af x, når x er større end 0. Når x er større end 0, så er den differentiabel i et hvert x0, som er større end 0, med differentialkvotienten i mærke af x0 er lig med 1 over 2 kvadratrod x0. Vi starter så først med at skrive sekanthældningen op. Vi begynder nu at differentiere og skriver derfor dette op. Vi vil nu gange parenteserne ud. Og dette led her, det står for x-ledet, og dette led her, det står for x0-ledet. Vi har nu ganget parenteserne ud, så der nu står x minus x0 tilbage over parentes x minus x0 gange parentes kvadratroden af x plus kvadratroden af x0. Dette giver så altså 1 over kvadratroden af x plus kvadratroden af x0. Hvilket, altså den her, svarer altså også til 2 kvadratrod af x0. At x er gående mod x0, så bliver altså kvadratroden af x plus kvadratroden af x0 gående mod 1 over 2 kvadratrod x0. Dette viser så, at f er differentiabel i x0 med f mærke af x0, som altså er lig med 1 over 2 kvadratrod x0.